også lige var lidt som blive uvenner, og jeg gider ikke være venner med sådan en mere, på grund af, jeg er ikke venner med sådan en effektiv, og jeg starter med sådan noget, og han er kedelig, og ej, jeg kan lide ham. Han er skide irriterende. Dum, tavlig, idiotisk, dum, idiotisk. Ja, jeg kan ikke sige andet om, men han er så dum. Sådan en rigtig tomatpære, hvis I forstår. Ja, men jeg kan simpelthen ikke klare ham. Jeg kan ikke gøre for, at jeg flyttede mig, når jeg har sagt, at jeg blev fyret! Fyret! Må jeg lige sige en ting? Kan du fandme lære det, mand, at provokere mit show? Ved du hvad? Ej, undskyld. Han er bare en dum lur. Ja. Ej, det var vi hårdt. Han er tavlig. Vi ses her derhjemme.